ind til Danmarks indsamling. I er helt fantastisk, og I må stadig gerne sende sms'er til 1212. Det er sidste dag, sidste chance. Ordet, I skal skrive, er bare Sjælland. Og som præmie for jeres flotte indsats, udover at I hjælper Afrika på helt uvurderlig vis, så vil René nu tage sig en mundfuld af den friskeste, mest moderne morgenmad, man kan forestille sig. Ja, det er jo Spooky Lambert, der er indehaver af Zoopark Sydsjælland, som har taget de der frygtelige melorme med. Bare åbn låget der. Kan du ikke lige beskrive, hvordan de ser ud, René? Så jo, hvad er de i længde? 3 cm, tror jeg. Der kravler rigtig mange rundt. De er sådan gulbrune. De ligner små bitte labralaver, altså dem vi kender fra slikposen. Ja. De her er bare levende og kravler rundt oven i hinanden. Hvor hurtigt bevæger de sig sådan? Bare ligesom stille og roligt, snigende, lumsk bevæger de sig rundt i bøtten der. Nå, men dyk ned med den store ske. Jeg synes lige, vi skal servere dem, så det ser ordentligt morgenmadsko. Nej, det Spooky hælder dem nu op i en... Det lyder som om, det er sådan noget chokoknas, og det ved jeg, det ikke er. Det knaser dejligt, det har Spooky jo sagt. Og vi er blevet enige om, at det bare var en halv spiseske, altså ligesom hostesaft, ikke? Ikke for meget og ikke for lidt. Jeg synes bare, anretningen er også vigtigt, det ved jeg. Så rører du lidt rundt i melormene. Ja, vi skal lige se, om vi kan få de store frem. Nå, René, nu, og det vi også aftalte, det var jo, at... Er det en halv, det der? Ja, okay. De skal ind i munden, og så skal de lige tykkes, og så må du synke. Så ja, fordi hvis nu jeg ikke får tykket alle sammen igennem, hvad så? Så føles det, som om de kravler rundt i det. Nej. Så jeg har vand klar, og jeg har også, lad mig sige det, sådan en skraldespand klar, hvis det skulle være. Og vi har også et... Spiser du selv sådan noget her? Ja, det er derfor, jeg ser så sund og rask ud. Ja. Han ser sund og rask ud, siger han. Jeg er klar. Der er proteiner i, René. Ja, vi tæller ned. 1, 2, 3. Og René har nu puttet en halve spiseske melorm i munden. Det er som om, at du faktisk nyder det. Det er jo meget bedre end med ostekagen i går. Men jeg skal være helt sikker på, at det ikke lever. Var det klar. Det er som salat, faktisk. Og nu bliver der skyllet efter med vand. Jeg håber simpelthen... jeg håber, jeg fik dem alle sammen. Hvor er det simpelthen... Nå, jeg gjorde det. Kan du ikke lige beskrive, hvordan de smagte? Fordi Spooky, jeg har jo lovet en lille ekstra gave i form af, at jeg skal have... Du har sagt, du tør ikke putte for mange kakelakker op af mit hår, fordi så har vi dem bare i hele huset, hvis ikke vi kan finde dem. Så kan du ikke lige komme herover og... Ja, det gider vi vel. Skulle jeg sige, de smager sådan lidt som... sådan en mellemting, hvis man kunne forestille sig, hvordan nøddesalat ville smage. Ja, sådan smager de. En god Waldorf. Nå, men nu er det så kakerlaktid. Prøv lige at komme herhen tæt på mikrofonen, Spooky. De her kakelakker, de er cirka 2,5 cm lange. De er sorte, og de kravler ret vildt rundt. De glæder sig. De glæder sig til at komme op i min dårlige hårdag, som du kaldte det tidligere. Men lad os bare få et par stykker op i garnet, som man siger, så er de jo fanget, ikke? Du tager dem bare med hænderne, altså der er ikke noget. Det er den naturlige måde i Zoopark. Det er den naturlige måde i Zoopark. Jamen, jeg gætter på, at jeg skal stå helt stille. Du har godt med voks i dag. Nej, jeg vasker bare ikke mit hår med sæbe. Jeg kan lige sidde fast her. Kan du mærke det? Jeg kan love dig, for jeg kan mærke det. Er der en, der er på vej ned i mit pande nu? Nu er de på vej ned. Nej, der er en, der hopper ned på skulderen. Nu kommer de ned i mine øjne. Spooky! Spooky! Hvorfor står du bag ved mig? Jamen, prøv nu lige at... Det er jo farligt. Spooky. De stikker faktisk. En kakelak i panden. Det er fædrene. Der er 2 i panden. Ja. Spooky, gør de noget? Nej. Det føles ret ubehageligt, og jeg kan høre den der... Jeg har lukket øjnene, for jeg tør simpelthen ikke kigge, hvis der kommer en ned over mine øjne. Prøv at tage hovedet lidt... Jeg mener ikke, at jeg kan gøre noget. Du mener ikke? Nej. Nu er den nede over mit øje, Spooky. Nu skal du hjælpe. Jeg tager lige den her bag. Nå, den på ryggen. Der er ikke... Jeg kan fortælle, at jeg står med meget, meget knyttede hænder nede under bordet, for ingen skal se. Ned til munden. Jeg lukker lige munden. Jeg tror altså, vi godt kan sige, at udfordringen, den er hermed løst. Vi har samlet mange penge sammen, og vi har pjattet, men pengene går heldigvis til et rigtig, rigtig godt formål. Jeg åbner lige øjnene igen, fordi nu kan jeg mærke, at der ikke er nogen i faretruende nærhed. Og det var næsten sjovt. Nå, lad os lige høre et stykke musik. Tusind tak for alle.